når der er ældre spillere, der bliver hængende, at man så ikke tror, at de bliver hængende alle sammen. Det er vel det, der samtidig sker. Der kommer jo hele tiden fornyelse, ikke? Jamen, det er jo noget af det sværeste, synes jeg, som træner, det er at finde ud af, hvornår skal du lave det her skift? Hvornår skal du sige farvel til en spiller? Fordi det viser sig jo, at en fodboldspillers bedste alder, den ligger jo omkring de der 8, 29, 30 år. Så det er... Der skal noget erfaring på også der, men ja, nu kan vi altså lige prøve at se, hvordan det gik dine tropper i dag mod svenskerne herinde i parken. Ja. Og du må meget gerne kommentere med. Ja. Og her har vi så de kommende landslagsspillere på seniorplan, altså på A-plan, og vi er allerede i gang der. Og det er så Michael Stensgaard, målmanden, der griber den, ja, og faktisk er ved at gå ind i mål med den. Det er jo Michael Stensgaard, der skal til Liverpool, ja. Og et par minutter efter, der bliver han så ramt i hovedet, men får det trods alt reddet, og det bevirker, at han bliver skiftet ud. Eller han var nødt til at gå ud. Jan, hvad skete der med ham? Ja, han får bolden i øjet, og han får synsforstyrrelse på det ene øje. Det må være det, man kalder boldøje. Det må det være, ja. Men han bliver i hvert fald erstattet af Thomas Sørensen fra OB. Ja. Og vi skal jo så lige se, at efter et indkast af Christian Bang fra Næstved, der giver det en svensk kontra. Og her er det så Thomas Sørensen, der går meget godt ud og blokerer der. Det er et par gode målmandstalenter, vi har der, ikke? Absolut. Thomas, han er kun yndlingsspiller. Han er kun 17 år, ja, så der er meget talent i ham. Men alligevel, efter 35 minutter, er det Mathias Jonsson, der scorer. Bolden rammer Peter Knudsen, og med 1-0 til svenskerne kunne vi gå til pausen. Her er vi så i anden halvleg. Allerede i det første minut er det Kenny Sommer fra Silkeborg, der banker bolden lige over mål. Og jamen, det er vel også et handicap, at mange af dine spillere spiller på klubbernes andet hold. Det er det, og jeg har givet udtryk på det nogle gange, at jeg synes, det er uheldigt, at topklubberne i Danmark, at de har så stærke andenhold, at de beholder dem dernede på andenholdet. Altså Kenny Sommer er fjerde mand i Silkeborg. Det var ham, der bankede på mål her også. Han er fjerde mand i Silkeborg. Ja. Og vil få svært ved at slå nogle af de andre ikke. Det vil sige, at der går måske et par år, inden han kommer på et Superliga-hold. Ja. Og det er ikke med til at gøre ham bedre. Nej, vi så jo lige Kenny Sommer her sparke på stangen 4 minutter før tid, så det blev til svensk sejr 1-0. Ja. I hvert fald i første halvleg spillede svenskerne mere direkte. Der spillede I for meget på tværs, så kom I lidt bedre efter pausen. Hvad sagde du til den? Nå, men jeg synes, vi tænkte simpelthen ikke fodbold i første halvleg. Vi kom bagefter i alt, hvad vi foretog os. Der var alt for stor afstand imellem spillerne. Og det bevirkede, at svenskerne med deres hurtige to-spil simpelthen udspiller os flere gange. Og vi var heldige med kun at være bagud 1-0 i første halvleg. Ja. Nu har vi snakket lidt om DBU's ungdomsafdeling. Ja. Ikke med U15 og 16 landshold, 17-18 og op til dig osv. Hvilken indflydelse har du? Fordi i klubber kan det vel godt være sådan, at ungdomstrænere, eller i hvert fald sekundertrænere og assistenttrænere, så vi har en indflydelse på førsteholdets udseende. Hvilken indflydelse har du hos Richard Møller Nielsen? Nå, men indflydelse. Vi for eksempel til ligalandsholdet, da det skulle afsted, der var der jo 7 mænd fra det hold, jeg lige afleverede, altså det U21 hold. Og det er klart, der sidder vi der og taler sammen om, hvem er potentielle emner til A-landsholdet. Og på den led, der har man jo en form for indflydelse, ikke? Nu er vi blevet enige om, at det danske landshold har spillet en ret god første halvleg. Ja. Men alligevel kan man jo altid som træner finde nogle ting. Nu vil vi ikke rose mere. Hvad savner du på det danske landshold i dag? Jeg savner det i tusind situationer. Det forståelse mellem Flemming og Michael Laudrup. De første 20 minutter, der var Flemming igennem 2 gange. Michael var kommet med, var virkelig sprintet med op. Og så forsøger han selv. Ja. Det er ikke forkert, men Michael var i god position. Og så kunne jeg mærke, at han var lidt sur, at de forståelse her var ikke... For hvis bolden kommer, så er det 100% målene. Altså lidt bedre indbyrdes forståelse. Forståelse mellem to topspillere, som de to, ja, som i positionen foran, hvor hvis Michael rykker med, at de forstår, hvornår er rigtigt tidspunkt nu, og spiller også den anden. Ja. Det mente jeg kunne måske være bedre. Så mener jeg, at der er lidt risiko i forsvar. Vi står i nogle situationer, der står vi lidt dumme, altså der taber vi pludselig bolden, og så var de væk, og så kom også den store målchance for svenskerne. Ja. Så der er selvfølgelig, der skal lidt mere rutine, da de er unge fyre dernede, men det kan måle stærkere spiller i en vigtig kamp, kan det... Det er jo problemerne. Det er jo trænernes skræk, at man blotter sig for meget i forsvaret, og så man satser, og så hænger den dernede. Ja. Jan, hvad med dig? Hvad kunne du godt tænke dig at tilføre holdet nu her til anden halvleg? Nå, jeg synes, at vi har spillet en god første halvleg, og jeg er meget tilfreds med spillet i højre side. Det er klart, jeg kunne godt tænke mig, at Jakob Friis, han måske kom mere med i spillet og pressede dem lidt hårdere over på venstrekanten.
Og så må vi jo igen sige, at Flemming og Brian, Michael, de laver mange gode chancer, men der mangler lige en inden for en mål. Det er, synes jeg, vores problem, at vi har nogle gode folk, der kan drible og der kan lægge op, men vi mangler lige den der afslutning. Det vil sige, at vi spiller for godt i forhold til det antal mål, vi laver. Det kan vi jo godt blive enige om, når der står 0-0. Nu skal du se her. Ja. Jamen, jeg vil sige, at vi har, det er lige før, vi har for mange ens typer på banen. Ja, ja. Det er gode driblere, det er gode til at lægge op, så vi mangler måske... Jeg savner sådan en på 2 meter, der står derinde i feltet og siger, her står jeg, nu kan I bare komme ind, så skal jeg nok sparke det ind i kassen. Vi har mærket et par ting op. Ja. Vi skal en tur ned for jer videre til Flemming Særslev, så det kan godt ske, at vi dropper det med at mærke op. Der har heller ikke været så mange mål, men der har alligevel været forskellige gode elementer i spillet. Men vi skal lige en tur ned på sidelinjen til Flemming Særslev, assistenttræner for Richard Møller Nielsen. Flemming Særslev, hvilken besked har spillerne fået i pausen? Jamen, det er klart, vi vil gerne fortsætte i samme skur, som vi har kørt første halvleg i. Jeg synes, det har været en rigtig flot fodboldkamp, at vi har set her i første halvleg med masser af gode tilbud. Men det er klart også, at vi må passe utrolig meget på svenskernes kontraangreb. Vi så, at vi sad faktisk på kampen de første 20 minutter, så lige pludselig så er Martin Dahlin fuldstændig fri for mål. Og det bliver sådan ligesom en balanceakt, vi skal ud i. Vi skal styre spillet og prøve at presse det op på deres bane, men vi skal også undgå deres kontraangreb. Og så skal vi vel score på vores chancer? Ja, primært altså. Det må vi jo sige, det har jo længere tid været et af vores svage punkter. Men jeg synes, der har været så god optræk til, til målet, da jeg tror på, det kommer i anden halvleg. Men det ser ud som om, at vores højre side har været mere effektiv end vores venstre side. Er det rigtigt opfattet? Jamen, det kan jo også have lidt at gøre med, hvilke spillere at svenskerne har placeret i de respektive sider. Man må jo sige, at vores venstre side har lukket meget godt af defensivt. Har måske så til gengæld været knap så meget med i offensivt. Men det, jeg primært tænker på, det er Thomas Helveg. Han ser ud til, og ja, han spiller jo nærmest som om, han har været på landsholdet længe. Jeg vil sige, han har gjort det utrolig flot igen. Stor præstation. Lige så vel, som der har været mange andre store præstationer. Mens Jakob Friis måske har haft lidt problemer i venstre siden i det offensive. Som jeg siger igen, det afhænger jo lidt af, hvilke spillertyper svenskerne har også. Altså, hans primære opgave er at lukke for svenskernes angreb i vores venstre side. Det har han gjort fortræffeligt, synes jeg. Men han bliver jo skiftet nu på grund af en skade. Og Jan Jensen kommer ind og spiller i stedet for Jakob Friis. Tak skal du have. Okay. Og vi kan så sidde og diskutere lidt om den der mand ved navn Jakob Friis reelt får en chance ved at blive puttet ind på en plads som venstre vingbak, men i hvert fald altså, som vi hørte Flemming Særslev fortælle, så kommer Brian Jensen fra Brøndby ind. Sidst Brian Jensen optrådte på det danske landshold, var for et lille halvanden års tid siden på en ligalandsholdstur til USA. Hans sidste landskamp, officielle landskamp i hvert fald, det var 2-2-kampen mod USA. Vi havde et kort glimt af Brian Jensen, der optrædede med nummer 13 her. Brian Jensens sidste besøg i parken var i hvert fald en succes for ham. Han afgjorde landspokalfinalen ved at score på det sidste straffespark, så Brøndby slog næste 3-1. Og Brian Jensen, der blev tilkaldt tirsdag, ja, det lå helt fast, at Henrik Andersen ikke ville være i stand til at spille i aften. Spiller i øvrigt over for en anden indskiftet spiller, Anders Lempar fra Everton er kommet på banen. Så han får sit at se til, hvis Lempar er i spillehumør. Og det ser ud som om, at Anders Lempar har afløst Henrik Henke Larsson i højre side af den svenske midtbane. Der har vi netop den par tidligere klubkammerat med John Faxe Jensen. Der blev kort før sæsonafslutningen, lige før det engelske spillermarked lukkede, solgt til Everton og var med til at redde klubben fra nedrykning fra Premier League. Og der var det Vilfort med højre. Men Jan Eriksson, svenskerne, har foretaget endnu en udskiftning. Og taget stopperen Jan Eriksson ind, og så skal vi nok i den hulens fart finde ud af, hvem han har afløst. Det ser ud som om, at det er Patrick Andersson. Eller måske Joachim Björklund. Nå, det er Joachim Björklund, nummer 4, der er gået ud. Og netop den plads i midterforsvaret ved siden af Patrick Andersson er måske det eneste spørgsmålstegn, der er ved den svenske idealopstilling. Kan Jan Eriksson fra Kaiserslautern, der har været skadet i lang tid, komme tilbage og generobre sin plads?
god aflevering til Flemming Poulsen. Men lige på kroppen er Thomas Ravelli. Ellers brillant frispilning af Poulsen fra Brian Laudrup. Han havde egentlig tid til at i hvert fald orientere sig. Og dermed også placere bolden, synes jeg, Flemming Poulsen. Ja, som Flemming sagde, så lige har fortalt os, så er det jo et problem, at man ikke scorer på den slags chancer. Uagtet, at det var meget godt reddet af Ravelli, så skal der scores, når man er helt fri. Helt ude i venstre siden kalder Brian Jensen på en aflevering, og det er den, han i hvert fald var lige ved at få. Men man nøjes med indkast. Brian Laudrup, Brian Jensen igen. Rolin. Fornuftigt tilbage til Jonas Tjern. Martin Dahlin. Hvis de i øvrigt har undret dem over, at svenskerne forløbig har foretaget tre udskiftninger, så er det fordi, det er en venskabskamp, og de tror, landstrænere har aftalt, at man faktisk må skifte fem mand ud. En helt fri udskiftning er der trods alt ikke. Jeg husker en kamp fra Tyskland mellem Danmark og Tyskland i, jeg tror det var Gelsenkirchen, hvor det eneste, der ikke blev udskiftet på det tyske hold undervejs, rent faktisk var målmanden. Så mange udskiftninger har vi altså ikke lov til i dag. Selvom det svenske, hele den svenske truppe er faktisk på plads. Og det betyder, at der sidder 11 mand på reservebænken. Det er et skud fra Roger Jung, venstrebakken. Men jeg vil sige, jeg synes, det er meget godt at holde det på 5. Det får næsten et parodisk skær over sig, hvis man må skifte hele holdet i halvlejen, som tyskerne gjorde. Det kan jeg også huske, der var meget snak om dengang. Og som vi ser blandt tilskuerne, gode gamle John Faxe Jensen, nygift. Man kan næsten se det på ham. Ja, så er det glad ud. Og vi snakkede jo også med Faxe før kampen. Og han lignede en mand, der har haft et fornøjeligt bryllup. Og der er det, jeg følger efter. En god stikning, men offside mod Martin Dahlin. Men når vi så John Jensen i billedet, så er det i hvert fald rart at se, at man umiddelbart har folk, der kan gå ind og spille hans plads, når han altså forhindrer den store fighter fra engelske Arsenal. Og det så vi også i ungarnskampen, der faktisk gik ud og trak Vilfort lidt længere ind og udfyldte hans position. Her er det Jonas Tjern på ny. Mod Martin Dahlin, der hele tiden bevæger sig på offside-grænsen. Når vi var inde på det der med udskiftninger, så er det også noget med et hensyntagen til publikum, der trods alt giver op imod 300 kroner per billet for at komme herind. Fordi de der fodboldkampe med en stor udskiftning her, så er det sjældent, det bliver til sammenhæng med fodboldspil. Ja, man signalerer jo også ligegyldighed over for publikum ved at skifte så mange. Jeg vil sige, at 5 det må være det maksimale. Og det er da også det, der bliver brugt i de fleste landskampe. Og jo, det publikum, der i hvert fald forsøger indimellem i disse minutter at starte bølgen. Det ser ud som om, det er ved at lykkes rundt omkring. Men her nu, så er det Brian Jensen. Michael Laudrup. Thomas Helve. Så der er der i hvert fald at ske noget. Ja, måske en lille smule ungdomlig kodighed her. Og Thomas Helvig. Martin Dahlin igen. Den spiller, der udviklede sig kolossalt. Martin Dahlin havde store problemer med overhovedet at komme på holdet, da han kom til Mönchengladbach for et par år siden. Men i dag der er han holdets absolut profil og topscorer. Og når man snakker med svenske kolleger, så er de ikke blege for at kalde Martin Dahlin for en potentiel VM-stjerne
og det hele går løs i USA om en 4 ugers tid. Stefan Rehn hele tiden på jagt efter den åbning, der kan føre til skud. Og første gang her rammer bolden så rent. Måske rent. Lidt vandet måske. Brian Laudrup, som er svær at følge med, når han er oppe i fart. Udmærket at få Jørgensbakke ud af sådan en situation der. Han var jo helt mod os alene. Godt arbejde af Fink Poulsen. Og så skal vi have nogen, der vil tage imod bolden for Lars Olsen. Det ville Brian Steen. Og det er fornuftigt bandespil. Michael Laudrup alene med to mand. Som blev til fire, og den lever min sanden endnu. Brian Laudrup, og det er 1-0 til Danmark. Værsgo. Michael Laudrup snupper riposten og bringer Danmark på 1-0. Her hvor der er spillet 8 minutter. Let chance med den slags er nu ikke altid så lette, som det ser ud. Var lige ved at komme lidt ud i en spidsvinkel. Ja, det var ligesom om han havde tabt chancen i første omgang. Og så opstod den anden gang, hvor det kan få kosten for Brian Laudrups skud. Scoret to gange mod Ungarn. Det første på straffespark. Og scorer altså her på ny. Og hvis ellers der har styr på tallene, så er det landskampsmål nummer 30 for Michael Laudrup i denne hans 71. landskamp. Vi ser, at han forinden har fået bolden i hovedet faktisk, og det er derfor, at vi lige pludselig får den mulighed til Brian Laudrup, og sidenhen altså også til Michael. Men fortjent dansk føring. Ja, absolut, og lige det, som stemningen her i parken havde brug for. For når det er en kamp, hvor der ikke står point på spil, så vil man jo gerne se i det mindste et enkelt mål. Det kan da også lukke svenskerne lidt længere frem på banen. Jonas Tern med et indlæg. Hans Michael har stået pletfrit. Begået af Stefan Rehn med Poulsen. Og så skal vi have lidt mere bevægelse. Anders Lempar. Altså også er en af de spillere, der kan bruge kampen her i parken til at bevise, at han i hvert fald skal på banen i forbindelse med VM-slutrunden. Ja, han var jo tidligere det store svenske navn. Faktisk op til EM-slutrunden var det ham, som alle svenskere snakkede om. Men siden da har han altså mistet sin plads på holdet. Nå, det som han mistede den i Arsenal, og det var også medvirkende til føromtalte klubskifte til Everton. Er kendt som en humørspillermanden, der har bolden her. Der spiller i god kamp og fire halvdårlige. Kjeldberg får sparket mod Thomas Brolin. Kjeldberg får advarslet for denne forseelse. Og det er jo også ifølge de nye regler, tacklinger bagfra, det er den, vi vil opleve i forbindelse med VM. Ja, den advarsel var OK. Er det noget roller sig det heller ikke, Kjeldberg. Men advarsler i forbindelse med venskabelige kampe tæller ikke rigtig nogen steder. Og der først på efteråret skal spilles turneringskampe om at komme med til Europamesterskabet. Man har ellers haft fint fat i Thomas Brolin, synes jeg, hvis vi lige
glimrer en periode på godt og vel 5 minutter i første halvleg, hvor Brolin ligesom vågnede op. Thomas Brolin, der i øvrigt er noget kritiseret i de svenske medier, for ikke rigtig at spille op til det, som hans talent berettiger til. Og blev heller ikke ligefrem populær, da han gik i krig med den svenske presse, der rodede sig lidt for kraftigt ind i Thomas Brolins fritidsliv. Men ikke han var helt så seriøs, som han burde være. Og af samme grund, så meldte Thomas Brolin fra til et par af de ellers særdeles vigtige VM-kvalifikationskampe. Han er altså tilbage under fanerne igen. Så går Thomas Helvig med i et overlap. Håkan Mild. Han får ryddet op, og så er der ellers plads til Martin Dahlin. Mark Riber havde sluppet ham. Han kommer tilbage og klarer den selv. Og Riber skiller ud. Det er ikke på sig selv, hvad han måske burde have gjort. Og dermed på linjevogteren for ikke at vinke for offside, hvad der bestemt ikke var der. Nej, han skulle have haft et klap på skulderen lige i vogteren i stedet for Andreas Bolande. Jørgen sparket. Snupper Stefan Rehn. På trods af sin højde, så er Mark Riber faktisk lynende hurtigt. Det viser han også i den situation, hvor han kom tilbage og fik reddet til Jørgen spark. På ny Stefan Rehn, og på ny Schmeichel. Der er ikke meget at gøre i luftrummet derinde i dag. Fort på ny pålidelige defensiven i løbearbejdet. Det er en Laudrup. Prøver en kombination med Poulsen. Martin Dahlin. Og det er som om han er i hvert fald gået et gear op i forhold til første halvleg. Jan Eriksson. Strålende arbejder Flemming Poulsen. Og Jonas Tern. Så er der plads. Og mens vi spiller op, bliver Jonas Tern, den svenske kaptajn, liggende med en skade. Og han fik i sammenstød med, eller taklingen fra Flemming Poulsen. Brian Laudrup. Brian Jensen er med ind i feltet. Og kommer lige præcis i en position, hvor han ikke rigtig kan få røget sig fri. Men vi får i hvert fald et dansk hjørnespark. Og her har vi foromtalt Jonas Tern, der altså har været plaget af skader i usædvanlig grad de seneste 2 år. Og man må krydse fingre for, at han i hvert fald ikke er så skadet, så det eventuelt kan gå ud over en VM-deltagelse. Han vil være usædvanligt svær for svenskerne at skulle undvære i forbindelse med VM. Jørgen Spang, Brian Laudrup. Og det er masser af plads til Vilfort faktisk. Flemming Poulsen og Vilfort igen. Og så var det tæt på 2-0.
men desværre kom Michael Nielsen her i vejen med på ny 100% chance. Ja, i vejen varmen, tror jeg, Kim Vilfort mener. Det er anden gang, siger han. Ja, jeg ved nu ikke. Nu får vi se. Meget godt lavet af Flemming Poulsen. Men det ser ud som om, at det måske er op omkring armen, men det ser ikke så forsendt ud. Poulsen igen. Ja. Detalje, der er ikke helt lykkedes. Saksespark. Men vi får i hvert fald et nyt hjørnespark. Men han tør noget i dag. Samtidig med en svensk udskiftning. Jonas Thern bliver udenfor. På banen kommer nummer 21, Jesper Blomqvist fra IFK Göteborg. Som går for at være årets fund i Allsvenskan. Jens Sten Nielsen lægger hjørnesparket. Og Riber stiger til værs. Der er skudmulighed til Brian Laudrup. Jeg tror at faktisk, han prøvede at finde Flemming Poulsen, der stod inden foran. Par. Og nu Martin Dahlin, og så skal den sparkes væk, og det bliver den. Jakob Friis, undskyld. Jakob Kjeldberg naturligvis. Michael Laudrup, som er forsvundet en lille smule ud af billedet, trods sin scoring. Det er godt. Det er der Brøndby-spilleren. Jeg synes faktisk, at han har været mere med fremme i offensiven. Vi så Jakob Friis. Ja, det har han faktisk også. Han har udnyttet, at venstrekanten ligger mere til hans spil. Måske et lidt forhastet indlæg der. Der var ikke en rød trøje miles omkreds inden foran det svenske mål. Men optimistisk fremstød. Det var angiveligt det mest omtalte af i hvert fald 161 mål, som vi har skåret mod svenskerne. Det er sådan en god Ole Madsen, han præsterede dengang med hælen i 65. Kamp, som Danmark forresten vandt med 2-1. Her ser vi Jonas Thern, ankelskade. Og han er virkelig en, de ikke kun er ved VM. Ja, jeg tror nok, Tommy Svensson, han sidder med bekymret mine ude på bænken, hvis den skade skulle vise sig at være alvorlig. Jonas Thern er mere end en forstand kaptajn på det svenske hold. Bærer anførbind, men er også den, der samler alle trådene, både offensivt og defensivt.